I dag er det langfredag. Vi samles hver for sig for at holde gudstjeneste, hvor vi følger Jesus sidste timer, inden han dør på korset. Alteret bag mig er helt tomt. Flaget er på halv stang. Stemningen er præget af sorg. Vi sørger, fordi Jesus dør. Men vi sørger også over, at hans død er nødvendig for menneskers frelses skyld, for at vi kan blive forsonet med Gud. Hvis vi var sammen, ville vi synge salmen "Hil dig, frelser og forsoner". I år passer stemningen også på den stemning, der præger vores land. Sygdommen og smitten, som har betydet, at vi for eksempel ikke kan åbne kirken og byde jer indenfor fysisk her på langfredag. Men kirken er ikke lukket, selvom kirkebygningen er det. Udenfor på kirketrappen har vi, som vi så det før, opstillet et kors. Hvis du ønsker det, er du velkommen til at komme forbi og lægge en blomst ved korset, eller en hilsen eller en lille bøn i æsken, der står ved siden af. Men husk at holde afstand. Korset bliver stående indtil fredag aften. Jeg også minder om allerede nu, at på søndag kl. 10.30 kan I se påskegudstjeneste her fra Hirtshals Kirke. Her i kirken i dag er vi tre personer. Ved året skal vi om lidt høre Arne Jørgen Færø. Senere hører vi Marianne Højlund, en frivillig her fra menigheden, som vil synge solo for os. Og jeg selv, Bjarne Hågaard, vil lede gudstjenesten i bøn og i læsningen af beretningen om Jesus sidste timer, sådan som vi læser det i Markus evangeliet, og som han der har videregivet det til os. Vi vil fejre gudstjeneste og lytte til præludiet. Lad os alle bede. Vi takker dig, Gud Fader, at du har givet os din enbårne søn, Jesus Kristus, for at enhver, som tror på ham, ikke skal fortabes, men have evigt liv. Vi takker dig, Jesus Kristus, at du på dit hellige læme har båret alle vores synder, og med dit blod udslettet alle vores overtrædelser. Vi takker dig, Gud Helligånd, at du har givet os den tro i vores hjerter, at vi intet andet ved til vores salighed end den korsfæstede Jesus Kristus. Giv os, o Gud, at din nåde, at vi af hjertet tror, at alle vores synder for Jesus skyld er os forladt. Oplys os ved din hellige ånd, så vi dagligt ved Jesu døds kraft afstår fra synd og aldrig slipper ham af vores hjerter, før vi ser ham klart i det evige liv, hvor han med dig og Helligånden lever og regerer fra evighed og til evighed.
Amen. Jeg vil læse fra Markus evangeliet, fra kapitel 14. Så kom de til et sted, der kaldes Getsemane, og han sagde til sine disciple, sæt jer her, mens jeg beder. Så tog han Peter og Jakob og Johannes med sig, og han blev grebet af forfærdelse og angst, og sagde til dem, min sjæl er fortvivlet til døden, bliv her og våg. Og han gik lidt længere væk, kastede sig til jorden og bad om, at den time måtte gå ham forbi, om det var muligt. Han sagde, Abba, Fader, alt er muligt for dig. Tag dette bæger fra mig. Dog ikke hvad jeg vil, men hvad du vil. Så kommer han tilbage og finder dem sovende. Og han siger til Peter, Simon, sover du? Kunne du ikke våge blot en time? Våg og bed om ikke at falde i fristelse. Ånden er rede, men kødet er skrøbeligt. Atter gik han bort og bad med de samme ord. Og atter fandt han dem sovende, for deres øjne var meget tunge, og de vidste ikke, hvad de skulle sige til ham. Så kom han for tredje gang og sagde til dem, sov I stadig og hviler jer. Det er nok. Timen er kommet. Nu overgives menneskesønnen i synderens hænder. Rejs jer og lad os gå. Se, han som forråder mig er her allerede. Endnu mens han talte, kommer Judas, en af de 12, fuldt af en skare med svær og knipler, for ypperste præsterne, de skriftkloge og de ældste. Han som forråder ham havde aftalt et tegn med dem og sagde, det er ham, som jeg kysser, grib ham og fører ham væk under sikker bevogtning. Og han kom og gik straks hen til Jesus og sagde, Rabbi, og kyssede ham. De lagde hånd på ham og greb ham. En af dem, som stod der, trak sværet og ramte ypperste præstens tjener og huggede øret af ham. Så tog Jesus til ord og sagde til ham, I er rykket ud med svær og knipler for at anholde mig, som om jeg var en røver. Dag efter dag har jeg været hos jer og undervist jer på tempelpladsen, og I har ikke grebet mig. Men det sker for, at skrifterne skal opfyldes. Da lod de ham alle sammen i stikken og flygtede. Men der var en ung mand, som fulgte ham, kun med et lagen over sin nøgne krop. Også ham griber de fat i. Men han gav slip på lagenet og flygtede nøgen. Og ånden synke ned.
telte af min Så førte de Jesus til ypperstepræsterne, og alle ypperstepræsterne og de ældste og de skriftkloge samledes. Men på afstand var Peter fulgt efter ham helt ind i ypperstepræstens gård, og sad sammen med vagtfolkene og varmede sig ved ilden. Ypperstepræsterne og hele rådet søgte at få et vidnesudsagn mod Jesus for at kunne dømme ham til døden, men de fandt ikke noget. Mange vidnede nemlig falsk imod ham, men deres vidnesudsagn stemte ikke overens. Og nogle stod frem og vidnede falsk imod ham ved at sige, vi har hørt ham sige, jeg vil bryde dette tempel ned, som er bygget med hænder, og på 3 dage rejse et andet, som ikke er bygget med hænder. Men heller ikke da stemte deres vidnesudsagn overens. Så stod øverstepræsten frem og spurgte Jesus, har du ikke noget at svare det, de vidner imod dig? Men han tav og svarede ikke. Ypperstepræsten spurgte ham igen, er du Kristus, den velsignedes søn? Jesus svarede, det er jeg. Og I skal se menneskesønnen sidde ved den almægtiges højre hånd og komme med himlens skyer. Da flængede ypperstepræsten sine klæder og sagde, hvad skal vi nu med vidner? I har selv hørt bespottelsen. Hvad mener I? Og de dømte ham alle skyldige til døden. Så gav nogle sig til at spytte på ham, og dække hans ansigt til, og slå ham med knytnæve og sige til ham, profeter så! Og vagtfolkene gik løs på ham med stokke. Mens Peter var nede i gården, kom en af ypperstepræstens tjenestepiger forbi, og da hun så ham sidde og varme sig, kiggede hun på ham og sagde, du var også sammen med ham nazaræeren Jesus. Men han nægtede det, og sagde, jeg hverken ved eller forstår, hvad du mener. Så gik han ud i portrummet, og han gavede. Og pigen, som havde set ham, sagde så igen til ham, til dem, som stod der, han der er en af dem. Men atter nægtede han det. Lidt efter sagde de, som stod der, endnu en gang til Peter, jo, sandelig er du en af dem, du er jo også fra Galilea. Der gav han sig til at bande og sværge. Jeg kender ikke det menneske, I taler om. I det samme galede han en anden gang. Og Peter huskede det ord, Jesus havde sagt til ham. Før han galer,
vil du fornægte mig? 3 gange, og han brast i gråd. Straks om morgenen, da ypperstepræsterne havde taget deres beslutning sammen med de ældste og de skriftkloge og hele rådet, lod de Jesus binde og førte ham hen og udleverede ham til Pilatus. Og Pilatus spurgte ham, er du jødernes konge? Jesus svarede, du siger det selv. Ypperstepræsterne anklagede ham voldsomt, og Pilatus spurgte igen, siger du ikke noget? Hør, hvor de anklager dig. Men Jesus svarede ikke mere. Så Pilatus undrede sig. Under festen plejede han at løslade en fange efter folkets eget ønske. Der var en, som hed Barabbas, som sad fængslet sammen med de oprørere, der havde begået drab under oprøret. Folkeskaren gik nu op til Pilatus og begyndte at bede ham om at gøre, som han plejede. Han svarede dem, vil I have, at jeg skal løslade jer, jødernes konge? Han var nemlig klar over, at det var af misundelse, ypperstepræsterne havde udleveret ham til ham. Men ypperstepræsterne opildede folkeskaren til hellere at få Barabbas løsladt. Så tog Pilatus igen ordet og spurgte dem, hvad vil I så have, at jeg skal gøre med ham, som I kalder jødernes konge? De råbte tilbage, korsfæst ham. Pilatus spurgte, hvad ondt har han da gjort? Men de råbte blot endnu højere, korsfæst ham. Pilatus ville gerne gøre folkekaren tilpas, og løslod dem Barabbas, men lod Jesus piske, og udleverede ham til at blive korsfæstet. Soldaterne førte nu Jesus ind i gården, det vil sige statholderens borg, og sammenkaldte hele vagtstyrken. Så gav de ham en purpurkappe på, og flettede en krone af torne, og satte den på ham. Og de gav sig til at hilse ham, hil dig, jødekonge. De slog ham i hovedet med en kæp, og spyttede på ham, og lagde sig på knæ og tilbad ham.
Da de havde hånet ham, tog de purpurkappen af ham og gav ham hans egne klæder på, så førte de ham ud for at korsfeste ham. Og de tvang en mand, som kom forbi ude for marken, til at bære hans kors. Det var Simon fra Kyrene, far til Alexander og Rufus. De førte ham ud til stedet Golgata, det betyder hovedskalds sted. De ville give ham vin, krydret med myrer, men han tog det ikke. Så korsfæstede de ham og delte hans klæder ved at kaste lod om, hvem der skulle have hvad. Det var den tredje time, da de korsfæstede ham. Og indskriften med anklagen imod ham lød jødernes konge. Sammen med ham korsfæstede de også to røvere, den ene på hans højre og den anden på hans venstre side. Således gik det ord i opfyldelse, som siger, og han blev regnet blandt lovbrydere. De gik forbi, spottede ham og rystede på hovedet og sagde, nå, du som bryder templet ned og rejser det igen på 3 dage, frels dig selv og stig ned fra korset. Også ypperstepræsterne og de skriftkloge hånede ham på samme måde og sagde til hinanden, andre har han frelst, så sig selv kan han ikke frelse. Kristus, Israels konge, lad ham nu stige ned fra korset, så vi kan se ham og tro.
Og se, de var korsfæstet sammen med ham, hånede ham. Og da den sjette time kom, faldt der mørke over hele jorden, ind til den niende time. Og ved den niende time råbte Jesus med høj røst, Eloi, Eloi, lama sabachthani. Det betyder, min Gud, min Gud, hvorfor har du forladt mig? Nogle af dem, som stod der, hørte det og sagde, hør, han kalder på Elias. Så løb en hen og fyldte en svamp med eddike, satte den på en stang og gav ham noget at drikke. Og det han sagde, lad os se, om Elias kommer og tager ham ned. Men Jesus udstødte et højt skrig og udåndede. Og forhænget i templet flængedes i to dele, fra øverst til nederst. Da officeren, som stod lige over for ham, så, at han udåndede sådan, sagde han sandelig, den mand var Guds søn. Lad os alle bede. Almægtige, barmhjertige Gud, du som vil liv, frelse og fred, så meget, at du gav din enbårne søn for, at enhver, som tror på ham, ikke skal fortabes, men have evigt liv. Alle mine sygdomme og lidelser er du kendt med og bærer med på. Du har båret al verdens synd, også det, som jeg var skyldig i. Alle mine synder, alt hvad jeg nogensinde har gjort eller kommer til at gøre, alt det, som stiger op for din fars ansigt og råber sin anklage imod mig. Når jeg ser dig for mig, Jesus, som du hænger på korset, så ved jeg, at du på dit plagede legeme også bærer det, som er min skyld, alt det, som adskiller mig fra dig. Og der ved jeg, at det ikke længere kan skille mig fra dig. Jeg skammer mig og bøjer mit hoved, og vil løfte det på ny, og takke dig, og juble. Juble over, at du gik den vej, du gjorde, og gjorde den gerning, som du gjorde, også for min skyld. Du, gode Helligånd, lad mig i forventning se frem til påskemorgen, din og vores opstandelse fra de døde. Det beder vi i dit hellige navn. Amen. Modtag velsignelsen. Herren velsigne dig og bevare dig. Herren lader sit ansigt lyse over dig og være dig nådig. Herren løfter sit åsyn på dig og give dig fred. Amen.